Vi skal snakke om Bourgogne i dag. Pinot Noir. Kommunale vine i det her tilfælde. Og det er en kompleks sag, venner. Vi kan lige så godt indrømme det fra start af. Vi har simpelthen fra den samme producent, Domaine de Bray, tre forskellige kommunale vine. 2 18'ere, 2 17'ere. Godt, så er vi så godt. Det, der er pointen i de kommunale vine, når vi kommer til Bourgogne, er, at man har lov til inden for kommunen at blande vin høstet fra forskellige marker, forskellige højdegrader. Des højere vin er høstet, des mere sart, luftig, egentlig også bedst syrlig, stram bliver den. Og des længere man kommer ned i dalsænkningen, des mere fylde og fedme og mindre spænding vil der være. Så hvor alle de bedste marker kan klare sig selv, og naturligt set også ligger midt på, der har man altså lov til at lave et kommunalt udtryk ved at blande de forskellige marker. Vi har nede fra Côte de Beaune, den lette del af rødvinssegmentet fra Bourgogne, en smuk lille Sauvigny Le Beaune 2017. På nord har vi lige syd for Dijon, der har vi Marsanais og Fixian, det er det ingen, de gider at snakke om, men så har vi altså rent faktisk Chabrais Chambertin, som jo Napoleons yndlingsvin var Le Chambertin. Forbi Moret Saint-Denis, Chambol, Musigny, Vougeot, så kommer vi ned til smørhullet Vaune Romané, inden at den sluttes af med Vincent-Georges. Men vi har altså simpelthen nogle af de mest berømte navne, i hvert fald. Chabrais Chambertin, Vaune Romané. 2 18'ere her. Sagen er, at når vi snakker om vine, der er vellavede og gode i sig selv, er det blot et spørgsmål om timingen, hvornår de er tilfredsstillende nok. Enhver vin kan være billig, hvis den bliver brugt på det rigtige tidspunkt, rammer rigtigt, og hvis man gør det på det forkerte tidspunkt, så er den simpelthen dyr. Den samme flaske er potentielt velanbragt, derfor billig, eller fuldstændig misbrugt, og derfor dyr. Sauvigny Le Beaune er en opvisning af Pinot Noirs sarthed, skrøbelighed. Det er luft, der emmer. Det er bare som om, at Pinot Noir-luften er en lille smule lettere end alt det andet luft. Det stiger lidt hurtigere op. Så det er en vin, som er vidunderlig til bare at lade tankerne svæve. Eller hvis man har en trang til det, vi klassisk tænker på som hvidvin. Letheden, friskheden. Men man gerne vil have det farve på, så er det her, vi snakker. Når vi bevæger os over i Chabrais Chambertin, er der en sådan klassisk kødfuldhed. Der er meget mere sådan stof, og den lidt ganske tydelige syre, stramhed, lidt ligesom at, hvis man prøver at forestille sig, at man sniffer stålul og får ens blodår sådan lige ribbet op. Den er lidt, man kan mærke simpelthen, at der er noget modstand. Den er ikke til stede i udtrykket. Der er mindst lige så meget syre, der er mindst lige så meget af det i Chabrais Chambertin, som der er i Sauvigny Le Beaune. Men der er så meget andet frugtfedme, som gør, at det bliver pakket ind, og simpelthen derfor ikke mærkes. Så I må tilgive mig, men når jeg står med et glas Chabrais Chambertin, så bliver jeg altså lige nødt til at smage, og så må jeg altså lige holde på. Her begynder vi at bevæge os ud i, ja, det som tit forstås uforståeligt. Der er ting, vi simpelthen ikke kan gribe eller begribe. Og her begynder den magi at være der, fordi det er en vin, der er intens, kraftig, men svæver derudad. Kraft har intet med tyngde at gøre. Mange tror, at en kraftig vin også kan være tung. Men det allermest fascinerende, det som jeg får mit hjertes fugl til at flyve allerhøjest af, det er altid paradoksen. Det er, når det letter sig, selvom at der er en stofrigdom, som er næsten ufattelig. Og, kære venner, Vaune Romané.
kommunen, hvor de store KF'er, Rumli, Conti, Latache, Richebourg, de største navne for Pinot Noir overhovedet befinder sig, har vi her. Og ja, selvom jeg er uddannet filosof og virkelig god til at snakke, så er det altid et pissegodt tegn, når jeg bliver stum. For her er det en biopsi, dels af verden. Der er simpelthen en lille del, en lille skælven på klodens overflade, den her lille skråning, som er proppet ned i glasset. Men det er jo slet ikke bare noget fysisk tilstedeværende. Det er der, hvor krop og sind mødes. Det er her, hvor det fysiske forplanter sig, transponeres over i ens mentale tilstand. Så kære venner, jeg håber, at I virkelig tror på mig, når jeg siger, at dette er et skønhedsmættet øjeblik. Det kan jeg regne ud, nødt til at smage, ikke også?